velkommen til Aroma Chiquita gode råd og idéer. Det bliver en lidt længere video den her. Jeg er med i en challenge, hvor jeg skal lægge op hver dag. Og her i dag er så den sidste dag, hvor det kommer til at handle om følelsesmæssige olier. Og de følelsesmæssige olier kan bruges på rigtig mange måder. Og nogle af de her forslag, jeg vil give i dag, det er ikke noget, jeg kan love. Det er noget, du skal prøve dig frem med. Men hvis du nu har nogle udfordringer, eller hvis du er i behandling og arbejder med mennesker, der har, det kan være depression, angst, eksamensangst, det kan være søvnbesvær, det kan være uro, det kan være, det kan være rigtig mange udfordringer, så kan de her olier godt gå ind og hjælpe nogle af de her mennesker. Der findes nogle bøger, hvor de beskriver lidt mere, hvordan man kan gå ind og arbejde med dem, hvis du behandler. Og det her, det er i hvert fald to af de bibler, der findes, hvor der er forslag til, hvilke olier man bruger til hvilke behov. Så har doTERRA lavet en hel serie, der hedder Emotional Aromaterapi, og i den, der ligger 6 olier heri. Og de her 6 olier, de er... De fik mig til at få en stor øjenåbner. Jeg arbejder som psykoterapeut coach. Og de her olier, de går simpelthen og understøtter den her, hvad kan man sige, udvikling personligt for de her mennesker. Så når de ikke er hos mig, så bruger de olierne i mellemtiden og kommer tilbage og er lidt mere healet. Så har jeg også nogle olier her, som... kommer i handlen her fra august af, og det er rose og neroli, og så er det jasmin. Og det er sådan, at de eteriske olier, når vi nu går ind bare og dufter til dem, så går de via amygdala og ind i vores centralnervesystem og går direkte ind og påvirker os via den vej. Den her roseolie eksempelvis, den går ind og er en god støtte for serotonin. Og der anbefaler jeg, at du smører den sådan lige om i nakken. Og hvis du godt kan lide duften, så kan du også bruge den her på håndledene og gå duft til den. Så den har sådan en opløftende effekt, og den gør bare en lidt gladere. Neroli, det er jasmin, den her, den støtter dopaminen i vores hjerne. Så den anbefaler jeg også, at du kan bruge her i nakken, fordi det er jo tættest på hjernen. Og det er sådan, at når olier er fortyndet, og det er de her, så skal de helst bruges det sted, hvor de skal virke. Når olierne ikke er fortyndet, så går de ud og virker i hele kroppen, uanset hvor at man smører dem på. Så derfor så skal de her bruges så tæt på hjernen. Og så har vi også neroli, som også går ind og hjælper på neurotransmitter, og i det her tilfælde GABA. Så har vi lidt andre olier her, og jeg har de her to. Den ene det er frankincense, og den anden det er copaiba. Copaiba kommer i handlen nu her, det må snart blive næste måned igen, det vil sige fra august af. Den kan det samme som cannabis. Det vil sige, at den kan også gå ind på nervesystemet. Frankincense, den bruger jeg til angst og depression, eksamensangst, hvor at de fleste godt kan tåle lige at tage en olie, en dråbe under tungen, og så virker den i løbet af 5-10 sekunder. Jeg har i hvert fald mange positive tilbagemeldinger på den her. Det har jeg også på copaiba-olien, og den er specielt god til også at grounde og få noget ro, og så kan den også være smertelindrende. Så har jeg, dem jeg selvfølgelig har mest erfaringer med, det er det her emotional kittet. Hvis vi tager passion, så er passion, som den siger, den går ind og skaber passion. Det vil sige, hvis du har et eller andet, du drømmer om, et eller andet mål, eller noget, du gerne vil blive endnu bedre til at få din passion mere frem, så skal du prøve den her. Og sammen med motivate, der er den simpelthen bare fantastisk. De her to olier, dem går jeg forret med her i. Jeg elsker duften af dem. Den skaber motivation, og den kan også få dig til at komme i gang med at gøre det, som du er allerbedst til, og det du drømmer om, og det du gerne vil i mål med.
de her to olier, dem synes jeg er også er et must at have at bruge dagligt. Og man skal bruge dem om dagen og ikke sent på eftermiddag aften, fordi altså, den giver en masse idéer, og det er der en grund til, når du sover, at du får de her idéer hele tiden. Så brug dem om dagen. Så er der console. Den giver trøst. Er du lidt ked af det, eller er sådan lidt mut eller noget, så skal du bruge den her. Og du kan... Det er sådan, at nogle mennesker er jo sensitive over for mange ting, og det kan også være, at de er det over for olierne. Så hvis det er, at du skal bruge den, og du vil bruge den ufortyndet, så prøv lige at bruge den her på håndledet først, og se om der sker en reaktion. Ellers kan du fortynde med kokosolie, eller en anden olie, så det ikke bliver så markant. Så har jeg Forgive. Det er en af de olier, som jeg bruger i terapi, som den første. Fordi at vi mennesker, vi har som regel nogen, som vi godt kunne tilgive, som vi ikke har fået tilgivet. Og der virker den her olie rigtig godt til at understøtte, til at du ligesom kan tilgive og også gøre det fra hjertet af. Så du ikke bare siger det, men også at du gør det. Så den får en ned i de der følelser af noget gammel sorg, måske gammel vrede eller hvad det er. Så du ligesom kan få tilgivet den her person. Og hvis vi ikke tilgiver, så har de personer jo magt over os. Så det er en god olie at starte med, i hvert fald også hvis du behandler. Så skal dine klienter have den her i første omgang. Så har jeg tjære her. Og den er også opløftende. Jeg havde en lille fyr, der havde lidt svært ved at komme i skole. Og da moren brugte den her olie til ham, så er det altså nemmere at få ham ud af døren. Så det er i hvert fald nogle andre, der har erfaring med den. Og så er der peace, fred. Og den kan være god for mange, bare at gå og smøre på. Og komme i ro. Og lige få mærket sig selv. Og hvad er det egentlig, jeg skal? Hvad er det, jeg vil her i livet? Hvad er min drømme og min mål? Så har jeg... Så har jeg en yoga collection også, den har jeg taget med. Fordi den her yoga collection, den handler i dybest set også om at komme i ro, blive grounded i sig selv og føle en eller anden form for taknemmelighed. Så man kan bruge dem her også i forhold til at begynde at dyrke taknemmelighed i dagligdagen. Fordi hvis du dyrker taknemmelighed, så bliver du også mere glad. Så dem her kan man bruge samtidig med, at man tænker på nogle personer, man er rigtig glad for, eller nogen, der har gjort en forskel for en. Eller hvis du bare dyrker yoga og kan lide dufte, så brug den. Der er mange måder at bruge de her olier på, fordi vi også er forskellige, så man skal også prøve sig lidt frem og finde ud af, hvad der virker for en selv. Der er nogle bøger her. Jeg har også sådan et hjul her. Koster 49 kroner i min butik, hvor at du specifikt kan gå ind på følelser helt præcist, og så sige, hvad er det for en olie, der kunne være god for mig, og så kan du prøve den af. Og igen også, vi er forskellige som mennesker, så hvad der virker på en, virker måske på en anden. Og vi har også oplevet forskellige ting i livet, så det er bare med at prøve sig frem, og så finde ud af, hvad virker, og så blive ved med at gøre mere af det. Så...